Hvis du er en af dem, der tror, at spejderne og FDF'erne er det samme, så forstår jeg det virkelig godt. Fordi de minder jo virkelig meget om hinanden, og de har de samme uniformer, og de laver mere eller mindre de samme ting. Men det er faktisk to meget forskellige organisationer med to helt forskellige værdigrundlag, som du skal høre godt efter. Grundlæggende set, der er spejderne spejdere, fordi de med og udspringer af verdens spejderorganisationen, mens FDF'erne de er udelukkende af et dansk fænomen og et kristent forbund. Formålet for FDF'erne det er at møde børn og unge med evangeliet om Jesus Kristus. Og det betyder, at det gør de gennem værdierne relation, tro, leg og samfundsengagement. For FDF'erne der er det enormt vigtigt, at børnene ligesom mødes af og er sammen med voksne, der har noget på hjertet. Simpelthen, at der er nogle frivillige ledere, der engagerer sig i børnene og skaber et frirum, hvor de sammen kan lege og undres og udvikle sig som mennesker. Spejderne derimod, de har ikke på samme måde et formål. De har deres spejderlov og deres spejderløfte, som samlet set summeres op i mottoet, vær beredt. Da Ben Paul han grundlagde spejderbevægelsen, der gjorde han det, fordi han gerne vil skabe nogle raske og ansvarsbevidste og handlekraftige unge mennesker. Så derfor så har spejderne stor fokus på færdigheder og dueligheder, og det skal gerne tillæres gennem tilgangen learning by doing. For spejderne der er det også vigtigt, at de lærer at klare sig selv uden de voksne, så derfor så bruger de meget det her patruljesystem. I patruljen der er det spejderne selv, der styrer og bestemmer uden de voksne. Så de voksne de er egentlig bare en støttefunktion for spejderne, der skal lære at klare sig selv. Så det er sådan overordnet set de store forskelle på spejderne og FDF'erne. Det kan godt være, de er meget ens, men husk, at det er i formålet med det, de gør, og måden, de gør det på, at man skal finde forskellen.